Jamen, jeg synes, noget af det, som jeg gerne vil bringe til konferencen, det er sådan tre stykker implementeringsguf. Et målfastsat partnerskabsaftale med nogle intensive forløb, som man kan evaluere på mere end de der langsigtede, utydelige samarbejdsløfter. Og en fælles kompetenceudvikling i forhold til, at både skole og folkebibliotek skal være dannelsesmestre for os. Og endelig at udvikle vores personalers spidskompetencer i forhold til samarbejderne.